Halløj derude. Har du nogensinde læst historien Rejsen til jordens indre? Den er skrevet af Jules Verne i 1864 og handler om et hold videnskabsfolk og opdagelsesrejsende, som bevæger sig ind i jorden for også at udforske klodens indre. Men spændende og fantasifuld som den her historie den er, ja, så kom den altså ikke bare sådan ud af ingenting. Nogle årtier tidligere, der havde der nemlig været en helt seriøs ekspedition, hvor man gerne ville, eller jeg skal måske sige især én person, rigtig gerne ville finde ind til jordens indre, fordi personen her, han mente altså, at jorden den var hul. Og hvad det handler om, ja, det fortæller jeg dig lidt mere om lige om lidt. Men inden jeg gør, så husk nu, at hvis du kan lide, hvad vi laver her på kanalen, men ikke følger os endnu, så synes jeg lige, du skal give den røde abonner-knap og den lille klokke ved siden af et klik. Det koster jo ingenting, men det betyder altså, at du ikke går glip af nye videoer, når de kommer op på kanalen. Og lad os så komme i gang. Fortællingen her går sådan for alvor i gang i 1828. Her sejler en ekspedition nemlig fra New York til Antarktis. Officielt så er missionen her, officielt går den ud på, at man vil udforske de ukendte farvande ved Antarktis. Men for især én person, ja, der er missionen altså noget mere omfattende. Personen her vil nemlig gerne bevise, at jorden den er hul, og at der ved Sydpolen er direkte adgang til dens indre. Og jeg kan måske godt afsløre allerede nu, at det her skulle vise sig at blive en af de mest mislykkede videnskabelige ekspeditioner nogensinde. Manden med ideen om, at jorden er hul, han hedder i øvrigt Jeremiah N. Reynolds, han er på det her tidspunkt også i gang med at erkende, at han måske har taget fejl. Både han og de andre ombord på skibet Anawan her, de havde nemlig forventet at finde et fuldstændig isfrit hav og med nogle milde temperaturer, her kun 8 grader fra den geografiske sydpol. De befinder sig på, altså ved Antarktis, og de havde regnet med, at der ikke ville være noget is, og at temperaturerne ville være milde. Ja. I stedet så er de nu omgivet af is- og klippeformationer på nærmest alle sider, og den teori, som Reynolds her, han har gået og argumenteret for i nu 6 år, den er så småt ved at være godt og grundigt gennemhullet. Og Reynolds her og ekspeditionen, den placerer vi lige herover. Den vender vi lige tilbage til. For Reynolds her var nemlig langt fra den første, som mente, at jorden den var hul. Helt tilbage i 1692, der kom den engelske astronom Edmund Halley, nemlig med en teori. Edmund Halley, han var i øvrigt også ham, der opdagede Halleys komet. Men han kom altså netop med sin egen teori, der lød på, at jorden den bestod af 3 skaller inde i hinanden, som roterede med hver sin hastighed inde i hinanden. Hver skal havde sin egen selvstændige atmosfære og sit eget selvstændige magnetfelt, var i hvert fald hans teori. Men den her teori led desværre også under et ret alvorligt problem. Den engelske fysiker Isaac Newton havde nemlig allerede i 1687, altså 5 år forinden, påvist, at tyngdekraft peger ind mod planetens centrum. Hvis kloden den havde været hul, ja, så ville den for længst være faldet sammen under sin egen vægt, med mindre der var en eller anden kraft, der pressede den modsatte vej. Og så længe der ikke var nogen videnskabsmænd, der havde kunne komme med tilføjelser til Newtons lov eller modbevise den ligefrem, ja, så var der ikke rigtig noget, der kunne bakke Halleys teori op for alvor. Derfor så blev den her teori simpelthen pakket væk i mere end 100 år. Men pludselig en dag i 1818, der dukkede den op igen. Lige siden han var barn, der havde den tidligere officer af den amerikanske hær, John Cleve Sims Jr., nemlig været optaget af en helt særlig teori. Ligesom Halley for nu 126 år siden, ja, der mente Sims nemlig, at jorden den var hul, og at man kunne bevæge sig ind i den via 2 gigantiske huller på henholdsvis Nordpolen og Sydpolen. Ifølge ham så havde hullerne her en diameter på mere end 2200 km, og så var de omgivet af høje bjerge. Efter at have besteget bjergene her, så ville en opdagelsesrejsende så simpelthen kunne bevæge sig ind på jordoverfladens underside. Og så ville det i princippet, ifølge ham selvfølgelig, være muligt at bevæge sig hele vejen igennem fra den ene pol til den anden, direkte igennem jorden, i det han beskrev som et sælsomt tusmørkelandskab.
Han besluttede sig så for at kontakte pressen, og han holdt også foredrag om klodens opbygning og supplerede også med observationer, han selv havde gjort, for sådan ligesom at give sin teori en snært af videnskabelig forskning. Men selvom Simms han var besat af den her idé, ja, så var han altså ikke særlig god til at kommunikere den ud til folk. Og her er det så, vi vender tilbage til personen, manden jeg nævnte i starten, Jeremiah Reynolds. Han var nemlig redaktør på en lille avis i Idaho, og efter at have været med til et af de her foredrag, så blev han simpelthen så vild med Simms idé, hans teori, at han besluttede sig for at hjælpe Simms og forsøge at få udrustet en ekspedition til jordens indre. Der gik dog ikke specielt længe, før de her to mænd de blev uenige om, hvordan det hele det skulle foregå. Og det endte faktisk også hurtigt med, at de gik hver til sit, inden de fik udrettet noget som helst. Men Reynolds han fortsatte altså, og gik jo også flere gange til den amerikanske kongres i forsøget på at få sådan en sørejse finansieret. Han sørgede for at holde sit rigtige formål skjult, og lod som om det egentlig bare handlede om, at jamen, USA skulle jo være de første til at udforske de her ubeboede kontinenter. Og det endte altså også med, at han fik finansieret sin rejse. Ikke via kongressen, men via nogle rige forretningsfolk, som syntes, det kunne være spændende. I oktober 1829, der stævnede skibet Anawan og to følgeskibe, så ud fra New York med kurs mod Antarktis. Reynolds' mission var begyndt. Og så vender vi altså tilbage til det, jeg talte om i starten. Ekspeditionen, skibene, er nået frem til Antarktis. Og i stedet for at være kommet til et sted, hvor der er milde temperaturer og isfrit hav, ja, så er de altså nu stødt på is. Is, is og atter is. Men Reynolds, han giver altså ikke op så let, og han sætter sig simpelthen i en robåd sammen med 19 besætningsmedlemmer. Planen er så at ro det sidste stykke til Sydpolen. Men efter et mislykket forsøg på at finde indgangen til jordens indre, en indgang, som jo i hvert fald ifølge teorien burde være 2200 km i diameter, ja, så når de altså helskindet i land på Antarktis. Men mændenes problemer her er altså kun lige begyndt. Det er nemlig begyndt at storme, og de har ikke nogen forsyninger med, så de kan meget vel risikere at dø af sult, inden stormen den stilner af. Ved et rent lykketræf, der får de så øje på en søløve, som de slagter og spiser. Men efter 10 dage i kulde og frost, ja, så er de altså nødt til at bevæge sig ud på havet igen. Skibet Anawan og de to følgeskibe er fuldstændig ude af syne på det her tidspunkt. Og mændene i robåden, ja, de ved godt, at deres chancer for at overleve er lige nul, hvis de ikke finder skibene igen. I 40 timer driver mændene så omkring, indtil de til sidst vælger at slå lejr på en lille klippeø. Ved trætiden om natten, der får Reynolds så øje på et lille lys langt ude på havet. Han vækker de øvrige besætningsmedlemmer, og med en sidste desperat kraftanstrengelse, så lykkedes dem altså at ro ud til skibet Anawan igen. Mission Sydpolen bliver nu afblæst, og ekspeditionen sætter kurs mod nord. Men tæt ved byen Valparaiso i Chile, ja, der begår besætningen mytteri. De begår simpelthen oprør. Og Reynolds, ja, han bliver simpelthen sat af på kysten. Han opholder sig så 3 år i Sydamerika, indtil han til sidst får et lift tilbage til USA med krigsskibet USS Potomac. I 1836 der forsøger han så igen at finansiere en ekspedition til Sydpolen. Og ekspeditionen her, den kommer altså også afsted, men han får ikke lov at komme med og kigge efter indgangen ind til jordens indre. I 1858 der dør Jeremiah Reynolds, og lige indtil det sidste, der spekulerer han altså stadig på, hvordan der måtte se ud på undersiden af jordens yderste skal. Ja, det var altså den sande beretning om rejsen til jordens indre. Eller i hvert fald forsøget på at finde indgangen til jordens indre. Som du nok kan regne ud, så er der aldrig nogensinde blevet fundet en indgang til jordens indre. I hvert fald ikke sådan som teorierne de foreskriver. Og derfor er der selvfølgelig heller ingen beviser for, at jorden den skulle være hul. Til gengæld så er der masser af beviser for det modsatte. Men det er en helt anden video, hvis vi skal komme mere ind på det. Hvad der også er værd at nævne i den her forbindelse, det er, at Reynolds' tidligere makker, Simms, som vi også talte om, han nåede faktisk aldrig at opleve, at hans tidligere kompagnon, han rent faktisk nåede at tage ud på en ekspedition for at søge efter jordens indre. Simms han døde nemlig 5 måneder inden Reynolds han tog afsted med ekspeditionen her. Så ja,
Det er jo lidt ekstra info i den forbindelse. Men så er vi faktisk så småt ved at være nået til vejs ende. Jeg håber, du kunne lide dagens video. Jeg synes, det var spændende. Hvis du kunne, så kyl endelig et like efter os. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Og selvfølgelig, følg kanalen her, hvis du da ikke allerede gør det. Som altid, tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!